Amerikanske sanktioner får den franske bilproducent PSA, der står bag Citroën og Peugeot, til at trække sig fra to konsortier i Iran, der skulle sælge biler. I maj meddelte USA's præsident, Donald Trump, at USA træder ud af aftalen og genindfører en række økonomiske sanktioner mod Iran. Med den franske regerings støtte har PSA-gruppen taget kontakt til amerikanske myndigheder for at få dem til at overveje en undtagelse. De to konsortier havde det formål at sælge biler med to af PSA's mærke Citroën og Peugeot. Derudover producerer PSA også mærkerne Opel og Vauxhall. Læs også, USA opfordrer Europa til fælles front mod Iran. Atomaftalen med Iran bliver oprindeligt indgået med de fem permanente medlemmer af FN's Sikkerhedsråd, Tyskland og EU samt Iran. Aftalen løftede en række økonomiske sanktioner mod Iran i bytte for en overvågning og begrænsning af landets atomprogram. Tidligere har det franske olie- og gasselskab Total, det danske shippingselskab Mærsk, det tyske forsikringsselskab Allianz, teknologikoncernen General Electrics og andre større selskaber meddelt, at de trækker sig eller skruer ned fra deres aktiviteter i Iran. / Ritzau /